Jeg kan ikke forstå. Står du der? Bliver du stående? Jeg kan stå der. Markus, jeg skal lige finde noget først. Okay. Fordi at det er blevet tid til månedens spiller på C4. Kan du mærke, hvor det bærer hen af? Ja. Jeg fisker lige sådan en her op her. Nu er det jo sådan, at yes, der var den. Markus, nu holder jeg sådan en rigtig flot ramme her, hvor der står svenskeren Markus Sjögren får prisen denne måned, fordi han er en af de bedste hver gang. Det er uanset, om det er træning eller kamp. Han træner også fast, hvilket vi sætter stor pris på. Efter han fik chancen på C4, er han blevet en af de bærende kræfter, og han er første mand, der melder sig, når der skal laves frivillig arbejde. Stort tillykke, svenskeren. Tusind tak. Du får den her af mig. Ja. Så har jeg sådan et rigtig lækker, jeg havde lige sådan et i reserve, et rigtig lækker trackmåler fra Sport Again Ikast. Men hovedpræmien, den kommer altså her fra Herberg Strange, nede på Jørgens Skjoldborgsvej, fra Camilla, hvor du kan komme ned og få en klip, og der er lidt lækker for sådan en goodiebag her. Stort tillykke, ven. Yes. Jeg er indehaver Herberg Strange. Jeg har fået æren af at sponsorere månedens spiller. Så kom ned til mig og blev lidt forkælet med en klip. Der er en lille voks og en lille shampoo med til os, så I kan komme til at dufte dejligt. Jeg glæder mig til at se jer hernede, og stort tillykke til jer.